den, vi peger på. Hmm. Hvem er Blå Blok? Så det er Lars. Det er Blå Blok. Hvad betyder det? Ja, det betyder, at jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvem Venstre de egentlig gerne vil stille op. Det er jo deres spil, og det er deres, deres okay. arbejde. Ja. Ja, men som så. Politiker, så tænker jeg, så har du vel, så tænker du vel noget om, hvem du gerne vil have som landets statsminister. Hvis det nu stod mellem Kristian Jensen, Lars Løkke og Søren Gade, hvem tænker du er den bedste statsminister? Jamen, det er jo ikke os, der bestemmer det. Nej, men, altså, men du har jo en holdning til det. Jeg siger ikke, du bestemmer det, men en holdning til det. Det ved jeg ikke. Det, nej, det har jeg sådan set ikke nogen holdning til. Det har jeg egentlig ikke overvejet. Nej. Sådan må det være Inger Støjberg. Ja. Åh, oh, nej. Okay, nå, jeg har en holdning. Okay. Okay. Hvad er der galt med Inger? Ja, altså, vedkommende har en mening, jeg er ikke enig i den måde at kommunikere på. Men det er jo Lars Lykkes nummer to.